der karameller kan jeg smage, når jeg kysser dig. Mynte og honning får du. Når alting bliver sort og hvidt på sort. Og så den tredje energikilde, de har med Cuba, det er musik og dans. Meget stærk, og det kommer I også til at se her senere. Oh, balas wayo, echudala. Så den der rumba der. Nemlig, vi skal lave 3 skridt den vej der. Karameller kan jeg smage.